Davs. Hej, eller hvad du hedder. Ja, jeg siger Davs. Så siger jeg, husk ikke at falde ned i huller. Ja, det prøvede du jo. Davs! Nej, ikke det der. Det er mig nu. Undskyld. Ja, så ikke mere det mig, nej. Men kan du godt lide min mine, Natasha? Nej, ikke som sådan. Fordi du faldt ned i den. Nå, jeg tror, jeg skal på ekspedition. Vi ses. Er det okay, hvis jeg sætter nogle advarselsskilte rundt om? Advarselhuller? Det gør ondt at falde ned. Jeg har undret det mig måske. Ja, det gør det bare. Så er det. Det gør det bare. Hvor er du henne, Emil? Hvor er du herovre? Jeg er ude ved det pinke for. Nå. Blæksprutter. Du må gerne få noget blæk for mig. Nej, jeg vil gerne have mursten. Okay. Det er faktisk nemt at sætte over. Det ligger inde i min... Du må gerne lægge det ned. Jeg har nogle ovne nede i mit hus. Der må du gerne lægge det ned. Det ligger over i mit kisterum. Spionsolen. Så. Hvor er du henne, Natasha? Jeg sidder og sætter skilte. Ja, nu hvor jeg allerede er faldet ned i det to gange, så kan jeg lige så godt bare sætte nogle skilte. Jeg tror, jeg skal grave længere ned, jeg skal have fundet noget diamant. Jamen, du skulle lige over og hente det der klæ og ovne det. Vi skal have lavet et eller andet sommerhus med det der mursten der. Sommerhus. Ej, der vil jeg faktisk også godt bo. Jamen, du må gerne lave det, hvis der. Okay. Jeg vil gerne ovne det. Så går jeg ned og miner lidt til vores sommerhus, vi skal lave så. Så kan du ovne det lidt. Ja, ja. Jeg kan godt lide at ovne ting. Hvad skal du bruge til det, Natasha? Så skaffer jeg det. Clay. En hel masse. Ja, men skal du bruge noget andet end det? Stonebricks. Stonebricks. Okay, jeg går ned og miner. Diamantier. Okay, jeg går ned og miner. Svær. Okay, jeg går ned og miner. Ej, nu har du ødelagt siderne og sådan noget, fordi du skulle have noget kul eller et eller andet. Så har du taget det jern der. Ej, hvor er du fræk. Der løber kun 8 stykker, tror jeg. Kan du ikke lave mig en jernpickaxe, så? For jeg gider ikke hakke med stenpickaxe mere. Nej, fordi jeg står lige og striber med træerne. Fy for helvede, en frisk chefu. Jeg står og striber med træerne. Ej, det var ikke på den måde men. Jeg står og tager bladene af træerne. Nej, nu skal du begynde med det igen. Jeg gør det sidste gang. Ja. Det var faktisk ret sjovt at gøre. Jamen, du gør det ikke igen. Ikke så meget. Nej, det var bare lige 2 træer. Okay, du bruger heller ikke al vores charme på det der shit. Nej, jeg står faktisk og gør det med hænderne, fordi jeg mangler æbler. Nå, okay, så er det fint nok. Så må du gerne. Bare du bruger de her shears der. Nej, jeg har slet ikke lavet shears. Ligesom du har fyldt 2 tjeste op med blade. Nej, det kender jeg sgu ikke noget til. Nej, slet ikke. Ja, det er egentlig ikke. Jo, det er faktisk episode 8. Vi skulle noget langt. Ja. På så kort tid. Anders, gå op og kigge på dine øjne træer. Nej, så kan jeg ikke have med mine alt det der diamant, du skulle bruge. Gå op. Ja, det må du gerne. Jamen, så skal jeg også lave mig en jernpickaxe. Jamen, jeg skal jo lige lave alle advarselsskilte. 1 eller 2 eller 3, så har jeg fundet diamant. For jeg er kun på lag 32. Så det ja, jeg har glemt, hvad for et lag det er på, så... Det er på lag 12. Okay. Så takker. Så derfor, jeg troede, du var lag 11. Så derfor skal jeg bruge en masse jern. Det er mig. Sådan der. Jeg mangler lige et par endnu. Et par hvad? Skilte. Nå, no, okay. Jeg forestiller mig, at i de senere afsnit falder jeg ned til det her huller endnu mere. Ja, jeg kan bare forestille mig, at du hele tiden falder dernede i, når du kommer løbende efter sådan en zombie efter dig lige i røven, så falder du ned. Det er sådan, jeg forestiller mig. Jeg flygter ikke fra zombier. Hvis du har lidt liv tilbage. Det gør jeg stadigvæk ikke. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Take it easy. Take it easy, my friend. Tror du, jeg dør, hvis jeg er ned herfra? Nej. Tror du, er ekstremt klog. Jeg prøver, jeg vil hoppe ned i hovedet dig. Stå stille.
stille. Stå stille. Stå så stille. Det er også, det er dig, der bevæger dig. Ej ja! Åh ja, jeg overlede. Åh ja! Undskyld. Den gik lidt amok. Du må gerne lave mig noget jernpickaxe snart. Ja, jeg skal lige op. Jeg græder mig hele vejen herned med en stenøkse. Jeg burde egentlig lave sådan nogle skilte, hvor der står, hvor man ikke falder, hvor man ikke dør fra. Ej, du skal tænke på, at jeg graver længere og længere ned, så du kan først lave det, når jeg er på lag 12. Nå, okay. Jeg kan ikke lide, at den hjuler sådan der rundt. Jeg kan heller ikke lide det en blok ad gangen. Det gør mig utryg. Okay. Emil, hvor er du blevet af? Han, hvor er du henne? Der. Hvor er du henne, Emil? Hvad? Hvor er du henne? Jeg er ude på 3. Det er også meget godt så. Jeg mangler 3. Ja, du skal lave mig jernpickaxes. Det kræver jo ligesom lige, at jeg laver noget. At jeg ovner noget jern. Jamen så ovner du lige noget jern. Jeg er jo i gang. Men det er godt så. Ikke hundse på mig, så bliver bare stresset. Du har været stresset i forvejen. Er du ikke? Ja, jeg er rigtig stresset. Du er rigtig stresset i dag. Du føler dig krænket. Nej. Okay. Jeg mangler kul. Du har lige... Anders? Ja. Kul? Kig i kisterne. Jeg har ikke noget kul på mig lige nu. Nej, det er midt om natten. Midt om natten. Klokken er 18. Okay. Jamen, det er sådan, min klasse plejer at synge den sang. Jeg er rigtig stolt af dem. Jamen, nu skal der så plads til. Er jeg ikke den eneste, der er mig nede i det her hul her? Nej. Jeg har ødelagt noget af det. Nej, jeg har også lidt mig nede lidt. Det er meget godt så. Det virker ikke. Og jeg har været inde og stjæle noget fra det. Ja, det har jeg opdaget. Det er Anders. Siderne og sådan noget, de forsvandt. Lige så stille sådan noget kul, der lige var væk også. Det var også mig. Undskyld, jeg sad lige at drikke. Det var derfor, jeg havde lydløs grin. Du har ikke lavet et højt grin indtil videre. Nej. Nej, fuck dig, jeg fandt ned i det hul igen. Så lad være med at falde hernede. Jamen jeg glemmer hele tiden, de er der. Det er godt, de der skilte er der. De advarer mig. Det er også bare så et kæmpe hul, men bare næsten ikke op der. Nej, men først troede jeg bare, det var et rødt hul. Så går du bare ud i det. Ja, det kunne du faktisk også godt lide. Oppefra. Ja. Jeg tager lige jeres iron ore, og skal jeg også lige over og ovner det. Ja, ovner det også. Man kan altså ikke åbne de øverste kister. Kan man? Det ved jeg godt. Det er en fejl. Det skal jeg lige lade om på. Men så skal vi have lavet så. Jeg var over at have mig noget lædergear, så jeg har lige taget jeres læder. Bare lige så I ved. Ja, det er fint. Nu var I går rundt med iron gear. Jeg har ikke noget gear. Nå, okay. Så Emil går rundt med iron gear. Det er også kun hard. Hvad skal du have? Skal du have noget iron gear, Anders? Nej, ja. Jeg er hardcore nok. Det har jeg ikke brug for. Okay. Du dør kun. Martis er mig. Ja, jeg dør Natasha. Det er så også den eneste, jeg dør. Jeg havde kun lige der. Ja, okay. Zombie, det er sgu ikke lige det mest største point. Jeg har faktisk kun level 4, det skal jeg ud have lavet om på. Jeg har kun level 1. Wait. Jeg er level 5. Det er også fordi, jeg lige har faldet ned i det. Vi skal have lavet et enchantment table. Det vil jeg gerne lave. Men det kan du ikke, fordi du skal først have diamond. Men jeg siger bare gerne, at lave det, når vi får det. Åh, der er en creeper. Det er godt. Nej, det er ikke godt, når man ligger. Åh nej, zombie og alt muligt shit. Oh fuck! Der var lige 5 monster, der angreb ham samtidig. Plus creeper. Jeg synes faktisk, er det meget, meget klamt, at man går rundt uden tøj på Minecraft i start. Ikke hvis du har skin på. Jamen det har jeg sgu da også, men jeg synes stadig lidt klamt.
Fuck, man, jeg har lidt liv nu. Nu dør jeg sikkert lige om lidt. Når var jeg fine der? Lige der. Jeg tror lige, jeg dræber de her griser. Få lidt bacon måske. Det kunne jeg godt med noget bacon egentlig. Åh nej, en creeper. Ikke igen. Skal vi ikke gå i seng nu? Skal vi ikke gå i seng nu? Nej, jeg skal ud og have farmet noget XP. Ah, okay. Ah, okay. Så går jeg over i mit kisterum. Nej, nu bugger jeg ind i et skilt. Okay, den har jeg aldrig hørt før. Nej, jeg bugger ind. Nej, det har jeg heller ikke. Det er fordi det er mig. Har jo ikke noget mere mad, jo har noget rødt kød. Anders, kom over til mig, jeg har en masse mad. Jamen, jeg ligger med farm. Jeg skulle da lige glad. Jeg skal komme i noget højere level, jeg er kun level 6. Ej, creeper, hvordan går det, min homie? Jo, hvad stør. Åh, fuck! Creeper. Jeg kan godt lide den creeper. Hvad, vil du ikke have en rustning? Jo, alligevel, så kunne jeg bare tænke mig en. Jeg laver ikke. Nej, alle de dimser, jeg mistede der. Nå, for helvede. Hvad for nogle dimser, Anders? Åh, man kan ikke om de også. Dimser, det var sten og alt muligt shit, jeg mistede. Jeg laver nogle pig-ass. Pig-ass. Hej, simpelthen løgn. Jeg laver ikke, så vi kan tale fejl ud. Øj. Så lad det være. Den talfejl har jeg lavet med. Laver der lige en pig-ass. Ja, nej. Ja, nej, creeper. Hvad nu mere? Skriv ned i beskrivelsen. Kan ikke gøre for Natashas sprog. Hvis jeg ikke allerede har gjort det. Ej, det... Hvis nogen af jer ved, Banat... Hvis der er nogen, der har hørt Natashas stemme før, hvad hedder kanalen så? Nej, det skal jeg ikke sige. Jo. Nej. Ellers så gider jeg bare ikke være med i jeres videoer. Ej, det vil jeg gerne. Det er hyggeligt. Sådan ind imellem. Når vi ikke dræber dig, så er det sgu meget hyggeligt. Når vi ikke dræber mobber, og det er sådan, så er det hyggeligt. Ej ja. Hvis I så starten, så ved I hvorfor. Så ved I hvorfor jeg ikke kan lide at blive disset. Åh ja, du. Det er grund af de lidt. Du bliver disset af mig, Martin og Patrick hele tiden. Ja, det er rigtigt. Nej, ikke så meget Patrick. Han griner bare. Skal lade det sommerhus, der er snart en session. Jeg er undskyld. Jeg har altså ikke særlig meget. Jeg er i gang med den fede farm der. Den er sådan meget. Nej, creeper. Der står en creeper ude foran min hoved der. Det der world her, det blev bare ødelagt af creeper og alt muligt shit. Anders, for hjælp. Hvor er du henne? Anders, hjælp. Jeg redder dig, Natasha. Fuck, jeg kan ikke lide den creeper, den gør mig. Den ser så trist ud. Hvorhenne? Slet ikke nogen creeper. Fuld vart, Natasha. Hør! Lidt derovre. Hør! Okay. Du er pænt irriteret. Jeg har noget til dig. Jeg har noget til dig. Stå så stille. Du skal altid slå mig. Tak. Hey, der er en creeper. Du har ikke noget i din tjeste. Emil og Adam. Du har faktisk noget i din tjeste. Hvad? Jeg laver mig lige et jernsvær, hvis det er okay. Hvorfor har jeg mursten? Nå, undskyld, jeg tror det var dig, der skal bygge det. Er der ikke nogen, der har noget mad? Okay, så giv mig det. Jo, jeg har en hel masse mad herinde. Ja, det er for at skal lidt efter mig nu, og jeg dør. Ej, jeg dør. Her er der nogle bøffer til dig, og så nogle rå nogen til dig. Åh, zombie! Åh, din humor. Du, det var irriterende. Nej, der er ikke nogen bag i det. Fuck, hvor er det irriterende. Jamen, er det zombie og skeletter? Fuck, jeg har fået grin på dem. Åh nej, du får ikke lov denne gang. Men næste gang, der kan du få lov. Få lov til hvad? Dræb. Få lov til hvad?
Tak fordi du gad lavet. Tak fordi du gad lavet svært til mig. Jamen du gav mig ikke noget jern til at gøre det. Jamen der stod jo jern inde. Jamen der stod jo jern inde i min kiste. Du tager jo bare. Altså for at krille et plads. Altså for at krille et plads. Din pikkas. Din pikkas. Åh, der fejlede du godt nok lidt på det pikkas der. Jamen jeg har lavet det masser af gange. Jamen jeg har lavet det masser af gange før. Jeg skal lige have lavet en pikkas. Ja, P.A.S. Ja, P.A.S. Skal vi ikke snart bruge noget af den der monster spawner der til noget XP farm? Nej, nej. Nej, det gør ikke noget. Nej, vi venter til at få enchantment table med det. Nej, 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 jeg ikke tager noget. Åh, fuck, du er noget bedst. Åh, fuck, du er noget bedst. Jeg kigger på mit hus. Der kan jeg ikke blive mere. Der kan jeg ikke blive mere. Hvad var det? Hvad var det? Nej! Ja, jeg opskud. Opdagede sgu han lige der. Ninja-basen. Jeg kan ikke lide jer to. Det var det. Advarsel. Det gør ondt at falde ned. Jeg har brugt så mange episoder på det her. Det var sjovt. Åh nej, creeper. Fuck, jeg skulle da få lyd på mit grin igen. Det skulle du få. Ja, det er godt. Det er altid noget. Det er altid noget. Ja, det er altid noget. Ja, det er godt, jeg ikke skal have min lærer igen i år. Eller næste. Ej, nu bokker mine skuldre. Ej, nu bokker mine skuldre. Jamen, det er sådan, når... Jamen, det er sådan, når... Lige meget. Lige meget. Jeg bokker mine skuldre. Hvis du... Fuck, jeg har sgu da fået lyd på mit grin igen. Det gider jeg ikke have. Det er dejligt. Så der er ikke noget lyd på. Nu er der hører noget. Ja, undskyld. Ja, vi skruede lidt op for mig. Grin. Ja, og vi siger tak til Nat. Nej, det lyder forkert. Nej, det lyder forkert. Undskyld igen. Det er bare lyd, jeg kan finde ud af at lave. Nu går min mor ud fra altanen af. Jeg tror, hun er blevet sur over, jeg sidder og larmer. Især med den her lyd. Især med den her lyd. Det lyder så lidt ulækkert. Hvad skal vi bruge de her sukkercanes til? Jeg ved ikke, jeg er jo borgen, der farmer dem. Bogreoler til enchantment dimmer. Nej, men vi skal lade. Vi skal have fundet noget diamond snart. Så går hun ned og sukker. Så går hun ned og sukker. Det skal langt ned. Jeg har kun vel 34. Sukker, det får man altså ud i sugarcanes. Vi mangler et æg. Vi skal have en dyrefarm, Natasha. Kan du ikke lave det? Dyr. Ja, dyr. Så mangler tre. Jeg ved faktisk ikke, om den her episode den er færdig. Jeg glemmer at tage tid. Fuck! Jeg tror faktisk, den er færdig. Det ved jeg ikke. Nå. Okay, så siger vi lige farvel, og så kan det måske blive det en kort eller en lang episode. Nu siger vi farvel! Husk ikke at fandme ned i kulder. Husk ikke at fandme ned i kulder. Farvel.